Her har vi Isabella Villa, helårshotellet, der kan tåle at stå ude sommer, vinter, år efter år efter år. Kraftig konstruktion med firkantprofiler, udhæng hele vejen rundt, kraftig akryl, fastlåst med vulster, 16 overligger i taget. Forsiden i villa kan indrettes præcis efter dit behov. Ønsker du vinduer hele vejen over? Ønsker du en dør, der kan flyttes fra højre til venstre? Kan vi tilbyde en løsning, der passer præcis ind i dit krav og dit behov til din campingvogn? Isabella Villa har altid to indgangsmuligheder. Dør i både højre og i venstre side. Ønsker du det, er det mulighed for at montere dør i fronten, enten i højre eller i venstre side efter eget behov. Sidevæggen er udført i en kraftig dysefarvet akryl, isakryl. Bedste materiale vi har, som er åndbar, som giver et rigtig godt indeklima. Selve tagduen, det er PVC, altså polyester PVC, som en lastbils på sending og kan holde i rigtig, rigtig mange år. Bella Villa giver en fantastisk oplevelse af rumfornemmelse, fordi alle gavle og fronter er lodrette. Der er mere end 20 kvadratmeter i en villa som den her. Det vil sige, der er plads til store, eksklusive møbler, der er plads til køkkenbord, der er plads til sidegruppe, og sågar endda en drømmeseng, hvis man skal have en lille lur i sit fortelt. Isabella Villa har det kraftigste stil på markedet. 4x4 profiler, eller minusprofiler, med riller i, der gør dem rigtig, rigtig stærke. Og det betyder, at med 16 overlægger kan Isabella Villa bære selv store snemængder og 80 kilo her. Som noget nyt i 2014 kan vi også, ud over den normale indgangsdør til villaen, levere som ekstraudstyr en oplukkelig dør med ramme hele vejen rundt, så man kan åbne og lukke døren, uden at skal bruge sin lynlåse. Dermed lukker man først lynlåsen, når man går fra fortællet, så lukker man af, og så har man stadigvæk den indvendige dør siddende. Isabella Villa har overdækninger på alle vinduer udvendigt, således at man med et snuptag hurtigt kan få lukket af, når man tager derfra. Skåner vinduerne, lynlås lukket, både i siderne og i bunden, gør, at du roligt kan tage fra dit fortæl, imens du beskytter ruderne imod sandføgning og alt, hvad der nu foregår fra luften af. Villa er velegnet til såvel sommer som vintercamping. Især vintercamping er hårdt pres for fortællet, men med de kraftige profiler og det gode tag, så kan det sagtens modstå presset udefra. Spænd fast hele vejen rundt. Der er kanaler, der går ind i stængerne, selv under vinduerne her, så der er ikke noget, der kan give sig nogen steder. Så det er velegnet såvel til sommer på grund af sine dejlige store vinduer, og naturligvis til vinter på grund af den kraftige konstruktion. Isabella Villa kan sagtens varmes op, især hvis man monterer en termoloft, en ekstra inderhimmel. Og hvis du har mulighed for det og har lyst til det, kan du sagtens isolere nogle af fladerne indvendigt fra, hvis du vil gøre det. Ingen problem med det. Dejligt stort rum, meget reelt og kraftige materialer gør, at det er nemt at holde varmen, også om vinteren. Villa skal placeres lidt højt, i og med at vi anbefaler minimum 10 cm gulv, som villa bliver stillet ovenpå. Det er en god fundering, det er en rigtig god bund at gå på, og så får villa den rigtige højde i forhold til din campingovn, således at vandet render den rigtige vej af, sammen med tilslutningsslusen, vi har oppe i taget imellem campingvogn og telt. Isabella Villa tilsluttes ind imod campingvognen ved hjælp af meget kraftige firkantede skumgummi puder i siden. Campingvognen vil stå 8-10 cm fra selve teltet. Puderne klemmes ind imellem. Vi har en dobbelt sluse oppe i taget, hvor den ene del af slusen går i skinnen på campingvognen, samtidig med at den går i op under udhængen, op under taget på villa og giver en sammenkobling, en connecting imellem campingvognen og telt. Derudover er der et ekstra lag udvendigt, som går ind og lægger sig over taget på campingvognen og giver en fuldstændig aflukning, tilslutning, således at man ikke får vand ind i selve samlingen imellem campingvognen og fortelt. Selvfølgelig tilbyder Isabella også hjælp til opstilling. Isabella kan i samarbejde med de lokale forhandlere og nogle tømrere tilbyde opstillingsassistance. Tømreren kan sørge for at lægge gulvet, tømreren kan sørge for at stille teltet op for dig, og det er jo helt klart, at vi vil gøre alt, hvad der står i vores magt, for at hjælpe dig som kunde, som forbruger, for at I får den bedste mulige løsning på din campingvogn. Til Isabella Villa tilbydes der naturligvis noget ekstra tilbehør. Termoloft for ekstra isolering op under taget, tager kondensen i den kolde tid. Tagrender til forsiden, således at vandet ikke drypper direkte ned over indgangsdøren, hvis man har den i for. Vores Isabella serviceafdeling er behjælpelig med speciale løsninger. Ønsker du noget specielt i forhold til campingvognens tilslutning bagvæg, kan vi klare det. Ønsker du speciale løsninger ude foran til isolering eller noget andet, vil Isabella gerne være behjælpelig med at klare det for dig.